Jeg vil gerne snakke om forskydning af ligevægt. Her ser vi på reaktionen jern-3-ion opløst i vand plus thiocyanat-ionen også opløst i vand er i ligevægt med jern-3-thiocyanat-ionen opløst i vand. Jern-3-ionen har en gullig farve, thiocyanat-ionen er farveløs. Den reaktion vi ser på nede i den brønd vi har, der er den altså mørkerød. Det er farven fra jern-3-thiocyanat-ionen vi ser. Den her reaktion den er eksoterm. Det vil altså sige, at man kan sætte varme som biprodukt. Ved den her reaktion, der laver vi 6 indgreb. Først tilsætter vi jern-3-nitrat, så tilsætter vi kaliumtiocyanat, så tilsætter vi natriumhydrogensulfid, tilsætter vi sølv-1-nitrat, så varmer vi op, og til sidst køler vi ned. Her ser vi de 4 første tilsætningsstoffer og en referencebrønd. Altså her er referencebrønden, og her er de 4 tilsætningsstoffer. For at beskrive, hvad der sker i de her brønde, og når vi køler op, generelt hvad der sker ved de her indgreb, så bruger vi Le Chateliers princip, som lyder: et ydre indgreb på en dynamisk ligevægt forskyder ligevægten i den retning, hvor virkningen af indgrebet mindskes. Hvis vi kigger op på reaktionsbryggen, kan jeg lige komme med et eksempel. Laver vi et indgreb på venstre side, hvor vi tilføjer noget jern-3-ion, jamen så vil reaktionen løbe mod venstre side, for ligesom at mindske det indgreb, jeg har lavet, eller mindske virkningen af indgrebet. Den vil altså løbe over mod jern-3-thiocyanat-ionen. For at beskrive det yderligere, kan vi bruge den her reaktionsbryg. Når den aktuelle koncentration af jern-3-ionen gøres større, jamen, så gøres hele reaktionsbryggen mindre. Når reaktionsbryggen er lige med K, ligevægtskonstanten, så er der ligevægt. Når reaktionsbryggen er mindre end K, så vil reaktionen løbe mod højre, hvilket vi altså så her. Når reaktionsbryggen er større end K, vil reaktionsbryggen løbe mod venstre. Det vil vi bruge til at forklare de 6 indgreb, vi har lavet. Vi starter med at kigge på der, hvor vi tilsætter jern-3-nitrat. Det er den øverste brønd, vi ser her, der er omringet. Vi kan tydeligt se på farven, at tilsætningen af jern-3-nitraten har gjort, at vores brønd bliver væsentligt meget mørkere end referencebrønden. Hvis vi kigger på reaktionen oppe øverst, ser vi, at vi får tilsat noget jern-3-ion, hvilket altså gør, at reaktionen vil forløbe mod højre hen mod jern-3-thiocyanat-ionen. Hvis vi kigger på reaktionsbryggen, så kan vi også se, at den aktuelle koncentration af jern-3-ionen den bliver større, hvilket gør, at hele reaktionsbryggen bliver mindre end ligevægtskonstanten. Så kigger vi på tilsætningen af kaliumtiocyanat. Det er altså det billede, vi ser her, nummer 2 brønd. Den er også væsentligt mørkere, måske ikke væsentligt, den er mørkere end referencebrønden. Det der sker, det er, at vi tilsætter, hvis vi kigger op på reaktionsbryggen, så tilsætter vi noget thiocyanat, igen på venstre side, så den her reaktion vil forløbe mod højre side for at opveje det indgreb, jeg har gjort. Det kan man også se, når man kigger på reaktionsbryggen. Igen så bliver den aktuelle koncentration af thiocyanat større, hvilket gør, at hele reaktionsbryggen bliver mindre end ligevægtskonstanten. Så kigger vi på tilsætning af natriumhydrogensulfid. Det er altså den tredje gule brønd her. Farven bliver lysere og gullig i forhold til referencebrønden. Hvis vi kigger nederst på skærmen, så kan vi også se den her redox-reaktion, der sker. Her er der altså jern-3-ionen og HSO3-ionen, hvor de reagerer sammen. Og så ser vi, at den her jern-3-ion den bliver omdannet til en jern-2-ion. Det betyder, altså hvis vi kigger op på vores oprindelige ligevægtsreaktion, det betyder, at den jern-3-ion, vi har på venstre side, den bliver formindsket, fordi den bliver omdannet til jern-2-ion, og pludselig en del af den reaktion, vi egentlig gerne vil kigge på. Det betyder, at der bliver taget noget væk af vores jern-3-ion. Det er altså et indgreb på venstre side, hvor vi mindsker den aktuelle koncentration af jern-3-ion. Det kan man også se på vores ligevægtsbryg. Hvis vi kigger på reaktionen, det ser sådan her ud. Jern-3-ion bliver mindsket, så vil reaktionen forløbe mod venstre, ligesom vores reaktionsbryg.
indikerer. Så kigger vi på tilsætning af sølv 1 nitrat. Det er altså den hvide brønd dernede. Farven bliver meget, meget lysere, og den bliver også lidt grumset. Hvis man kigger ned igen på det nederste reaktionsskema, jeg har skrevet, så ser vi, at sølv det går ind og blander sig med thiocyanat og danner det her tungopløselige salt. Der bliver altså dannet bundfald. Det her bundfald det bliver skabt ud fra det her thiocyanat, ud fra den her thiocyanat-ion. Det vil sige, at thiocyanat-ion for os ligevægt forsvinder. Og det er igen et indgreb på venstre side, så når man tager noget af den thiocyanat-ion ud, jamen, så bliver den aktuelle koncentration af thiocyanat formindsket, og reaktionen vil forløbe mod venstre. Ligesom vores reaktionsforløb igen indikerer. Så kigger vi på, hvad der sker, når vi varmer den her reaktion op. Farven bliver meget lysere, som vi kan se på billedet. Ligevægtskonstanten K, den afhænger af temperatur. Det vil sige, at vi kan ikke længere gå ind og kigge på den her ligevægtsbrøk, men netop tænke på, at K ikke er den samme K, som har været før. Derfor giver det meget god mening, at hele den her ligevægt er forskudt. Man kan også se, at varme, da den her reaktion er eksoterm, så er varme et biprodukt af reaktionen. Og det her det svarer til, at vi kommer endnu mere varme ind, altså endnu mere biprodukt. Og det betyder, at vi laver et indgreb på højre side, og derfor vil reaktionen løbe mod venstre side. Så kigger vi på, hvad der sker, når vi køler ned. Farven er blevet svagt mørkere, og igen afhænger den her ligevægtskonstant af temperatur, og det svarer igen til, at vi har lavet et indgreb, hvor det her biprodukt varme, det bliver formindsket, hvis vi tager noget af den her varme væk. Og når vi laver et indgreb på højre side, hvor vi fjerner noget fra højre side, så vil den prøve, så vil igen lidt Chatelets princip, så vil de prøve at formindske den virkning af et indgreb, altså ved at lade reaktionen forløbe mod højre. Og det var det.